Altså, jeg kan huske en gang, jeg havde været til noget svindegild her for det er nogle uger siden. Og kom gående hjem og var sådan helt færdig og troede egentlig bare, at jeg skulle hjem og slappe af. Og der nåede jeg kun lige ind til lejlighederne, så mødte jeg en masse af mine naboer, der sådan var på vej ned i Fakta. Og spurgte sådan, om jeg ville være med, for nu har de altså tænkt sig at grille og det ene og det andet. Og jeg sagde sådan, nej, og det vidste jeg nu ikke helt, hvor jeg skal være på, fordi jeg var ret færdig. Så sagde jeg, jamen vi køber det hele, og der er øl og det ene og det andet, så sæt du der bare ind, og så banker vi på, når det er. Så altså, det synes jeg, det er en fed oplevelse. Man sådan kan nærmest blive tvunget til at være sammen med en masse fede mennesker, når man ikke lige selv føler, man er motiveret til det. Men så kommer de ligesom og sparker en i gang.